Hej, mit navn er Nutte. Og mit navn er Julia. Det her, det er ikke en normal video. Det er Charlie. Det er kun hende, der gør det. Jeg er tøsedreng. Han er med i videoen. Jeg er med i videoen, men jeg Du tror ikke noget, jeg siger. Du skal prøve at spørge om et spørgsmål, hvis den bevæger sig. Nej, aldrig. Jo. Jeg vil ikke blive håndtet. Og hvis I kan se Snowfix nogle steder, Så skal I like videoen. eller bare sige det nede i kommentarerne. Ja. Hvor det er. Eller derhen. Ja. Derhen. Og vi snyder ikke lige nu. Eller Vi snyder ikke. Julia, hun snyder ikke, for jeg gør ikke noget. Og det gør jeg heller ikke. Fordi jeg skal bare sidde her, og I kan jo se os face. Ja, vi Vi kan se puster ikke, vi har ikke nogen sugerør. Så Alt vi har er de her fucking klamme blyanter. jeg tegner med rød. I'm not messing with a ghost. Ghost, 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 ghost. Jeg tager lige det her af. Ja. Og er I klar? Prøv lige vent, jeg skal lige tjekke, hvilken side det var i går, jeg gjorde. Yes, no. Yes, no. Okay. Yes. Hvis hendes hus bliver håndtet eller noget, jeg er fucking ligeglad. Så må I bare ned til flytte. We're gonna burn this shit after. Efter skal vi brænde dem og knække blyanterne, hvis det er okay med dig. Ja. For ellers må vi ikke lave den her challenge, faktisk. Hvis vi ikke Hvis I kan se Du er det. sådan en hoe. Nej, no. Du må ned til at lave det på den. Nej, Du er så hoe. Nej, det står no. Se, der. Eller, Du er så hoe. jeg går bare sådan her, og så skriver jeg, No. Hoe. no, Jo, sådan. hoe. No. Okay, kom så. Okay, men fuck det her shit. Det er forkert bare. Jeg gør ikke noget. Vi sidder helt herovre, mennesker. Fuck det gør. I Vi har skrevet den forkert. Nej, Det skal være yes, no. det er lige meget, hvordan man gør det, Julia. Jeg kan bare gøre sådan her. Det er stadig forkert. Det er lige meget, hvordan det er, Julia. Nej! Jo, det er. Nej. Har du ikke set det på YouTube? Jo, men de plejer altid yes der. Yes, no. Yes, der, no. Yes, der, no, yes, der, no, yes, no. Lige meget. Nej. Selvfølgelig laver hun det for noget. For hun vil være perfekt. Jeg gør det bare sådan hurtigt. Kan jeg ikke lave det? Nu har du skrevet M. Det er et N. Og der skal der stå yes. Ja. Sådan her skal det. Yes, no. Okay, imens han laver det, så snakker jeg lige. Hvis der sker noget i videoen, det er ikke fake, okay? For I kan se vores face. Ja. Eller jeg sidder måske sådan her. Men det... I kan se, at vi ikke har nogen sugerør eller noget. Ja. Proof. Jeg har ikke noget. Jeg har Ingenting. Vil I se vores underbukser eller noget? Fuck. Okay. No, de så min mave. Det er lige meget. Ja. Det er kun din navle. Nej, de så ikke engang min navle. De så kun min mave hernede. Okay. Så. Du putter den. Jeg putter den ikke på. Glem det. Jeg sidder helt herovre, mennesker. Og du skal sidde lige her. Så Nej, jeg bliver siddende så her. ved Jeg de, bliver så siddende. ved de jo, at du ikke snyder. Nej, jeg snyder ikke, okay? Sådan, nu ved jeg det. Jeg tror ikke på den her challenge. Jeg ved, den har rykket ved mig, men jeg er fucking ligeglad. Jeg sidder fucking... Okay, jeg ligger Jeg med sidder nede. oppe på sengen. Glem det. Nej, okay. Fuck det I shit. kan se, hvis jeg puster eller et eller andet. Og hvis Okay. I kan vinde snurfisk, husk at sige det. Ja. Snurfisk! Okay, er I klar? Charlie, are you here? Ingenting. Charlie, may I play? No, bitch. Oh my god, what the fuck? Fuck, jeg fik et chok. Den sagde yes. Mennesker, den sagde yes. Det er så, der er Du ikke sket snakker noget. videre, du snakker videre. Okay. Det var bare... Det skal bære. Fuck. Okay, jeg er bange. Han er bange. Jeg er også bange, men jeg er ikke sådan som ham, fordi vi optager video. Husk at brænde det papir og knække den blyant. Ja. Blyanter. For jeg bruger aldrig de her blyanter. Fuck det var. Så bliv med mig. Okay. Jeg bliver også her nu. Okay, kom så snart videre. Du må da ikke reset den. Det plejer man at gøre. Nej. Du skal bare snakke videre. Nå, nu har Charlie, jeg... don't hurt me.
Okay. Jeg går ned igen, fordi jeg vil gerne have, at I skal se mit ansigt. Ja, sådan. Så I Snak kan du bare se. til den. Okay. Charlie. Don't hurt me. Charlie, do you gonna hurt me? Are you gonna hurt me? Are you gonna hurt me? Ingenting. Okay, mit ben ryster lige nu. Lige kig. Ja, det kan jeg se. Charlie, are you here? Jeg fucking hader det her. Charlie. Nej, den gik, yes. Nej. Charlie. Can't you go? Charlie, are you here? Yes. What? Charlie, are you here? Den rykkede sig lige før. Det var mig. Lad være med det der, Julia. Okay, nu har jeg vendt fødder heroppe, okay? Cut. Hej alle sammen, vi er tilbage. Okay, han er stadig bange. Okay, I kan se, jeg står, I kan se det her sted, hvor jeg er væk fra, ikke? Så jeg er ikke særlig tæt på. Obi-Wan Kenobi. Okay. Så jeg siger, hvad skal jeg sige? Charlie. Eller, am I gonna die today? Nej. Charlie, I'm my friend. My real friend. Fuck, jeg kiggede den anden vej, det måtte jeg ikke. Den rykkede for fucking. Fuck! Det opdagede jeg ikke engang! Den sagde yes. Fucking rykkede sig Den sagde lidt. yes. Jamen, Så er du min rigtige ven. Nej, ja. Ej, Okay, snak videre til den fucking klamme ting. Skal man reset den? Det skal Nej, jeg også det skrive skal ned i man ikke. kommentaren. Men okay, man skal ikke... Charlie, please go. Den er her ikke lige nu. Charlie, go away. Den sagde yes. Okay, Brænd det den er papir her nu. ikke. Den er ikke. Brænd det fucking papir nu. Du skal brænde det. Jeg knækker blyanten nu. Ja. Knæk den. Ja, en blyant. Sådan. Tak, Charlie. Bitch. Vi brænder det her lige om lidt. Så... Skal vi filme det? Nej, jeg synes, det er en dårlig idé. Fordi hvad så, hvis vi taber et eller andet? Ja. Okay. Fordi vi ryster lidt. Mit navn er Nutte. Og mit navn er Julia. Og vi det er laver Emma. Charlie. Moin alle sammen. Og det er... Ja, det er papiret på Charlie. Som skal burn, bitch, burn. Ja. Det er lige derinde. Ja, man kan godt se det. Den skal blive helt våd. Ja, det regner lige nu, bare sådan ved det. Ja. Og røg. Nå, Charlie. Så det var det. Tak Away. fordi I så den her video. Hvis I har lavet den her challenge, vil vi gerne høre om den. Ja, og jeg... for Bare mig. på send vores videoer. Ja, på vores e-mail. nuttejulia123@gmail.com. Du skal ikke sige, hvad det er. De skal jo sende os mail. Nå, Kom. se det burning, bitch. Nå. Moin, Charlie.